Udover det har vi vist nok fantastiske udfoldelser på programmet i aften. Ja, Else, i aften handler det om leg, en helt særlig form for leg. Ja, så legende lidt er det, eller er det. I aften skal vi møde nogle piger, der har leget sig til at blive blandt landets bedste. Skjulte talenter. Vi glæder os til at se mere.